Nogle gange er vi på kollisionskurs uden at vide det, og der er intet, vi kan gøre ved det. Henrik var på vej hjem fra arbejde, men nåede ikke toget, da han havde arbejdet over. Imens Henrik ventede på toget, var en mand i København på vej ud for at købe gave til sin kæreste, men han havde glemt sin bilnøgler. I mellemtiden var Henrik ankommet til stationen og så, at hans cykel var punkteret. Imens var manden kommet afsted, og pludselig ringede hans mobil, hvilket gjorde, at han var lige ved at ramme en fodgænger, som var på vej over for at handle. I samme øjeblik var Henrik kommet til cykelhandleren for at få pumpet sin cykel. På samme tidspunkt var manden nødt til at dreje ind på tanken, da han var løbet tør for benzin. I det manden tankede op, tabte Henrik sin pung og var nødt til at samle den op. Efter tanken skulle manden holde for rødt lys. Hvis bare én ting havde været anderledes, havde manden ikke ramt Henrik. Hvis der var grønt lys for manden i lyskrydset. Hvis Henrik ikke havde tabt sin pung. Hvis fodgængeren havde handlet ind noget før. Hvis cyklen ikke var punkteret. Hvis manden havde tanket op dagen før. Hvis manden havde husket sine bilnøgler. Eller hvis Henrik ikke havde arbejdet over. I'm